jeg burde være den, der har det, altså ja. Jeg fandt patronen. Jeg er ældre end dig, så jeg burde have det. Hallo, jeg er der stærkere, jeg burde have det. Jeg fandt patronen. Ja, du kan forsvare dig selv med din styrke. Hallo mand, der er zombie, jeg kan da ikke bare forsvare mig selv. Du kan ikke give dem et slag i hovedet. Er du sindssyg? Hvad er det? En dreng. Hvad er det for det? Members of the board, please welcome to this lecture on the zombie apocalypse. We will be speaking about the different types of zombies, and for your amusement, we have brought a specimen. Leon, bring in specimen 97! I will demonstrate how the perception and definitely the scent of blood will affect this specimen. Look at him now as he inserts the scent of blood in his nostrils. Filmer du? Ja. Ja. Ja, så velkommen ind. Jeg hedder Snake. Og jeg er ligesom professionel zombie hunter. Og jeg har skaffet mig sådan en lille baby her, det er min favorit. Fuld automatisk, med sigte og stort magasin. Sådan der, med skud. Kan vi bare komme. Og hvad synes du, du så for skud? Ja, kan du lige at vide, hva? Ja. Et lort. Nej, den her. Ægte politistok. Har du egentlig prøvet at kæmpe mod zombier før? Ja, klart jeg har, ikke? Selvfølgelig mange gange. Der er mange zombier, altså... Peter, du er så...